der hedder Maiken, og sammen med Nikolaj, der har jeg Natasha på 11,5, og vi har Freja på 8. Og Natasha, hun har hydrocephalus, og det blev opdaget, da hun var 6 måneder gammel. Der fik hun sin første shunt. Og så var vi jo så heldige, at vi faktisk de første 9 år af hendes levetid har levet uden det mindste problem. Hvor hun bare har været et helt normalt barn, og der ikke har været nogen problemer. Og vi bare har været en helt normal familie. Og det har jo været fantastisk. Da hun 2014 begynder at få ondt i hovedet, der bliver man sådan lidt, nå, hvad så? Hvad skal der så ske? Hvad betyder det nu? Og hun får faktisk sin første operation, efter hun har haft den første i 9 år. Og så begynder det ellers at gå ned ad bakke, i form af, at hun får rigtig mange operationer, og har det rigtig skidt. Og det er jo sådan lidt, det er sådan lidt en omvæltning som familie, at man står der, at man har haft en helt normal hverdag, hvor man har kunnet alle ting, og alt har været normalt, og hun med sin klasse har kunnet alle de andre ting, som de andre også kan. Og lige pludselig kan hun ikke de samme ting mere. Hun kan ikke være med til alt det sociale, fordi hun kan ikke overskue det, og hun kan ikke klare det, fordi hun har det i hovedet. Det er hårdt både for hende, men også som familie, fordi man hele tiden står der, og man ikke rigtig ved, hvad skal man gøre nu? Altså, skal man bare vente, og så må vi se, hvad tiden bringer, eller hvordan skal vi tage det? Og efter hun får den første operation, så kan man sige, at så går det jo meget godt. Faktisk i et år igen. Og hun er jo tilbage at være helt sig selv, er glad og kan være med til ting igen i sin klasse. Hun elsker at gå til dans, og det kan hun også godt få til at fungere i hverdagen. Og det er hendes pusterum. Dansen er hendes pusterum, hvor hun kan komme ned og være og kan få brugt noget energi og bruge sin krop og glemme lidt, at hun har en lille ting, som følger hende, og som vil følge hende resten af hendes liv, men hun tænker ikke på det der, på den måde. Der er hun bare ligesom alle de andre, som danser og har det sjovt. Og det kan være svært for hende at forstå nogle gange, at sige, jamen du bliver nødt til at lytte lidt til din egen krop, fordi jamen, hun er stadig kun 11, og det der med at kende sine grænser, dem har hun ikke helt endnu. Og det kan man godt mærke på hende, det er svært. Det er svært at acceptere, at jeg ikke kan det samme som alle de andre. Og især nu. Det har ikke været så slemt tidligere, men nu kan man godt mærke på hende. Fordi hun vil gerne være social sammen med de andre. Hun vil gerne være aktiv sammen med de andre fra sin klasse. Og det kan hun ikke. Og det går også ud over det sociale for hende, kan man godt mærke. Hvor hun bliver lidt tilsidesat i det sociale, fordi jamen, nu kan hun ikke være med igen, fordi hun har det skidt, eller nu kan hun ikke overskue det, og nu har hun ondt, og nu går hun hjem fra skole igen, og de andre kan ikke rigtig forstå, hvorfor at hun ikke bare kan, altså, hvorfor bliver hun så ikke bare hjemme fra skole, når hun nu har det så skidt. Men det er jo ikke altid, at når hun kommer i skole, at hun har det rigtig skidt, men det kommer op i løbet af dagen, og så bliver hun nødt til at tage hjem. Og det kan være rigtig svært for de andre at forstå. Og så sidder man også der i at man er hele tiden i det der beredskab i med, at når telefonen ringer, er det så fordi hun ringer og siger, nu vil hun gerne hjem igen. Eller nu er hun nødt til at tage hjem, fordi hun har det skidt. Og man har hele tiden den der, og det tror jeg både mig og Nicolaj har, at når telefonen ringer, så har man det lidt. Ikke? Altså, og det kan være svært, og det kan også være svært for andre sådan, og ligesom at sige, jamen kan hun ikke bare? Nej, det kan hun ikke, fordi er det i dag, når hun ringer, at hun har det så skidt, at vi er nødt til at tage action på det? Eller kan vi godt lige se, okay, nu kan hun lige tage hjem, og så kan hun lige slappe af, og så ser vi, hvordan det går i morgen. Og så må vi tage den derfra i morgen. Men hele ens dag, den bliver ligesom brudt op, og man ikke rigtig ved, hvordan man skal forholde sig. Og hvad man skal gøre. Og det påvirker jo hele ens familie. Os alle sammen i det hele taget. Også den mindste af dem. Som jeg også bliver påvirket af, at lige pludselig så er det Natasha, der skal tages hensyn til. Og det er
det er, nu kan vi ikke gøre sådan her, fordi Natasha, hun er træt og har brug for at slappe af. Og man kan godt mærke, at det påvirker også hende, at vi ikke kan gøre nogle ting, som vi tidligere har kunne gøre. Og det er også det der med, hvordan skal man så håndtere hendes følelser omkring alt det her. At hun også har, at når vi skal på Rigshospitalet, jamen, hvem kommer og henter mig? Skal jeg sove hjemme hos farmor og farfar? Eller hvad skal der ske? Hun er nødt til også at have den her præcise information om, hvad skal der ske? Fordi ellers så bliver hun også hyldet helt ud af hele hverdagens dagligdag, altså hvordan det skal fungere.